Jeg hedder Jan Mortensen. Jeg er overlæge på Rigshospitalet. Jeg er speciallæge i klinisk fysiologi og nuklearmedicin og professor ved Københavns Universitet. Ja, nu skal du lave en lungefunktionstest. Først vil jeg lige forklare, hvad det er, du skal udføre. Du skal lave 3 forsøg. Og når du så har lavet de 3 forsøg, så tjekker jeg, eller du, om de er ens og de er tilfredsstillende. Og hvis de er det, så er vi færdige. Hvis ikke de er tilfredsstillende, så gentager du, så laver du nogle flere forsøg, indtil at du har lavet tilfredsstillende, rigtig udført forsøg, som er meget tæt på hinanden, som er reproducerbare. Er du klar til det? Ja. Det du så skal gøre, når du skal puste, det er, at du skal sætte dig ret op. Så skal du trække vejret maksimalt ind, fylde lungerne helt ind. Og så skal du tage mundstykket i munden, lukke om det, og så skal du puste alt, hvad du kan, lige så hurtigt du kan. Og det er vigtigt, at du gør det hurtigt lige fra start af. Og bliver ved med at puste, indtil du har pustet i 6 sekunder. Okay. Er du klar? Ja. Ja. Prøv at trække vejret maksimalt ind. Helt ind. Mundstykket i munden. Og pust, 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 pust. Det er fint. Ja, det tager lang tid med 6 sekunder. Ja. Ej, men det så godt ud. Så venter vi lige til du er klar, og til at apparatet er klar. Nu er apparatet klar, men vi kan godt vente på dig. Altså du føler, at du er helt klar. Når du er klar, så trækker du vejret maksimalt ind igen. Helt ind. Og mundstykket i munden. Og pust, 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 pust. Det er fint. Det var 2 forsøg. De ser ens ud, så det er godt. Når du trækker vejret maksimalt ind, så må du godt gøre det hurtigt. Okay. Du bare fylder lungerne sådan her. Mundstykket i munden, og så puster du. Der må ikke gå mere end cirka 1 sekund fra, at du har pustet. Suget helt ind, til at du starter med at puste. Okay. Ja. Helt ind, mundstykket i munden, og pust, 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 pust. Det er fint. Godt. Nu har du lavet 3 forsøg. Det så ud, som om du gjorde det rigtigt. Lad os se, hvad apparatet siger. Det siger også, at de er meget ens. Så vi er sådan set færdige. Hvis ikke de var ens, så at du skulle gentage det. Ja. Nu vil jeg forklare dig, hvad det egentlig er, kurverne viser. Her vil jeg vise en volumen-tidskurve. Når patienten puster, så puster man alt, hvad man kan, og man puster, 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 til man ikke kan mere, eller som når man bruger Spiromagic, stopper efter 6 sekunder. Der. Så vi har volumen og tid her. Hernede har jeg tegnet den anden kurve, som man kan få ud af den samme kurve, nemlig flow-volumen-kurven. Det er faktisk hældningen til den her kurve, som man så afsætter her. Og vi kan se, at hældningen er størst i starten, derfor får vi et maksimal hastighed først, og så falder hastigheden til, at vi kommer ned til vores FEV6, som er det samme sted som her. Så det her det er en volumentid, og det her det er en flow-volumenkurve. Det vil være hos en, der har en normal lungefunktion. Så jeg har tegnet en med grønt, en som har en obstruktiv nedsat lungefunktion, fordi kurven er langsommere, den er sløvere. Den går sådan her, stopper op her, og den tilsvarende kurve med hældningen, den vil vise et lavere flow og en hængekøjeagtig kurve. Det vil være det typiske for en obstruktiv kurve, og det blå er for en normal kurve. Så går man ind og kigger på de vigtigste parametre. Man går ind og kigger efter, hvor meget har man kunne puste på 1 sekund. Det er 1 sekund, så går man op her. Det her volumen her, det er FEV1, og det samlede volumen, det er det her volumen. Så tager man det her volumen og dividerer med det her volumen. Det er FEV1 divideret med FEV6. Og hvis det forhold er for lavt, jamen så
er det et udtryk for, at kurven er for langsom, altså et udtryk for, at man har en obstruktiv nedsat lungefunktion.